Hej til alle sammen og hjertelig velkommen til denne her video. I dag så har jeg de her to drenge med. Det er Gustavs. Gustavs. Okay, ja, det er Gustavs. Ja, det er Gustavs. Det her er Jeppe, og der kommer links til deres kanaler i beskrivelsen. Og det er en Would Rather, som har lavet par på vores kanal. Der er en masse ting. Ja, en masse udfordringer. Ja. Og vi skal simpelthen trække to. Og man må jeg tror, de har fattet konceptet. Ja. Yeah. Og det, jeg tænker, jeg starter så. Der er i hvert fald mange videoer af dem over ved Gustavs. De to. Døb dit hoved i vand. Jeg tror du sagde man ikke. Ja, men det var den ene, som der var det. Og jeg tror du sagde at det var spise. Svir med viskestykke. Det her er det der heller. Svir med viskestykke. Det er jo han der gør det. Han er den bedste. Det er faktisk mig der. Det er jo han. Den her den er stadig med. Bare et tørt viskestykke. Svir mig i røv. Okay. Jeg skal nok kigge. Filmer vi stadig væk? Jeg ved ikke. Jeg kan ikke se rigtigt, hvor jeg filmer hen. Er det rigtigt? Ja. Nej, jeg skal lige have fra siden af. Det er meget bedre. Det var ikke at sige, det var jeg slå i. Skal vi se, han kan få en til? Nej! Sådan her, svirper man. Så filmer vi igen. Så skal vi jo lægge den der. Nå, så den her, den er ud. Jo, og den anden er blevet lagt tilbage, ikke? Umen. Nå, hvem skal... Så er det mig. Den der. Han får sikkert en nitte. Det ved jeg ikke, altså. Ej, jeg tror, min bæk. Spis en skæbbel smør. Ej. Har du lavet den? Ja. Ja. Det kan du se på skriften. Jeg har også lavet den. Døm dit hoved i vand. Hvad vil du, Jørgen? Hvad vil du vil helst? Vil jeg helst være våd i hele videoen? Eller... Har du hørt om håndklæder? Har du hørt om håndklæder? Ja, mit hår bliver våd. Eller... Har du hørt om håndklæder? Hvad siger I? Døb dit hoved i vand! Jeg siger smør. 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 Jamen, jeg tager... Smør! Døb mit hoved i vand! Han gør det, fordi den er modsatte. Hvorfor fanden så på os? Nå, ned med den her. Den her. Ja, den skal I. Den gider jeg bare. Det smager så klamt. Ned med den. Nå, vi kommer tilbage, når vi har fundet en spand med vand. Nej. Okay. Vi skylder færdigt. I alle sammen har ventet på. Ja. Let's go. Det er ikke særlig slemt, at vi skal dykke ud af vand. Håret med efter. Håret med nu. Det hele, Johan. Sådan der. Præcis, sådan der. Perfekt. Det er fint. Smager det godt? Nej. Johan, kig lige på kameraet. Kig til kameraet. Hold kæft, mand. Videre til næste challenge. Vi er simpelthen kom tilbage, og jeg er helt god. Nå, så var det blevet en hjemmestur. Det kunne man jo ikke se. Ja. Det er jo nemt. Så har vi egentlig helt små. Er det din? Sikkert. Jeg tror, det er en af mine. Nej, det er min, de er helt små. Ej, det er min! Spis mig. Ja, det er papiret. Nå, nej. Den er da nemmere. Ej, jeg håber ikke, det er sådan noget med smør. Ja! Så spis den. Det er da nemmere at spise et stykke papir. Jamen, der er kuglepind på. Ja, så om det gør noget. Hvis vi lige tager små bidder af gangen. Bare tag den helt i bunden. Nej. Hashtag kules yndlings. Vi starter med den her lille stykke. Det er tørt, er det ikke? Skal jeg have noget vand? Ja, noget vand. Og i det nede? Ja. Nu mangler vi bare lige sådan dobbelt, tre gange så meget. Ja, smør, det smager bare sættet. Ja, den her, den skal med ned igen. Jeg venter lige på noget mand. Hvad? Vand? Noget mand. Han venter lige på noget vand. Spiser noget mand. Ja. Jeppe, han venter på noget mand! Ja, det var det, han sagde. Det er til at sige forkert. Og hvordan, det er nemmere, hvis man krydder dem helt sammen. Så er der mand. Så 3, 2, 1, gå!
en tanke om, at papir det bliver sådan helt smuldret, når det får vand. Var det det? Nej, jeg mangler mere. Var det det? Åh, det er så det. Det er ikke engang særlig slip, faktisk. Det er bare irriterende. Ja, det er tørt, ikke? Det er derfor, han har et glas vand. Han har et glas vand. Han har et glas vand. Godt, så er det min tur. Så er det Gustav igen. Det var ikke særlig rart. Det var ikke særlig rart. Få en lusing. Ja, den er så udskåret. Nu er det min tur, så jeg giver. Ja. Nita! Nej! Ja! Jeg tager 19. Night. Nå, videre til mig. Står der ikke night på? Der står night. Jeg tager night. Der står faktisk night. Der står night. Jeg tager den. Det er Jim. Jeg tager night. Den her skal have noget igen. Open by night. Open by night. Så vi tager den her ned igen. Så der ikke flere Nita tilbage. Og så er det mig. Det er jo den eneste Nita, der var. Vi tager den her og den der. Ej, jeg tror, det er den der med smør. Det håber jeg, det spisen skal vi smør. Og hvad er det her? Den kommer det er mig, du skal have. Ja, det gør den så meget. Få en lusing. Jeg tror også, det er en af mine. Og så er det min tur. Det er en af mine. Sig omvendt i resten af videoen. Det kan du jo ikke. Han skal bare sige, hvis jeg for eksempel, Johan, er du sej? Så skal han bare nej. Sige. Nej. Skal han sige. Nå. Nå, men jeg siger smør. Nå, vi har yes. Okay, jeg vender tilbage lige om lidt. Vi vender tilbage, når der er smule. Så filmer vi, eller hvad? Så er det altså... Det er faktisk mindre end det her. Det er faktisk... Bare spis! Okay, så kører vi. Hør og vand! Nej! Hør og vand! Okay, hør og vand! Smør væk, og det kan jeg tro, det tror jeg, I er glad for. Det er så meget den her nu, men hun har trækket solen nu. Ja, sig omvendt i hele videoen. Ja, det gider jeg ikke. Resten af videoen. Hvad er det der så? Det er sikkert en af dem der, jeg har skrevet, hun vil spise et eller andet. Klamt. Ja, spise peber. Jeg henter peber. Hvorfor gider du ikke sige omvendt? Fordi det er åndssvagt at gøre. Så kommer jeg i hvert fald lige så kendt der. Nå. Ja. Det er sgu. Det var da sjovt nok, eller hvad? Jeg har et glas vand. Ude ved Jens. Jens? Forum. Jeg har et glas vand. Som om han nogensinde kan se det. Det skal væk! Jeg har bare fået tæppet den i hovedet. Nå, Gustav, har du fundet peberen? Den er billig. Hvor mange? Nej. Skal vi sige oregano? Det er peber. Jeg skulle sige, jeg spiser ikke oregano. Okay, henne er mælk. Det er da oregano. Nej, det er peber. Ja, vand. Vand. Du får en stifuld vand. Jeg får lige vand. Jeg får rundt. Det er peberne. Det er ikke meget, men der er peber. Og det kan godt være, at det ikke er meget, men det er også meget. I'm a just saying. Så er der vand. Så tak. Så tror jeg bare, vi siger... 3, 2, 1. Jeg sagde, det var peber. Var det det? Er det væk? Nej, det er det ikke. Hele. Det er meget stærkt. Så tager jeg det væk. Så bare de to eller mindst det her. Det er ligesom at spise løg. Nå, har du prøvet det? Så er det bedre. Jeg tror, det her er en af dine, jeg spiser. Ja. Mm. Spis
i salt. Den er faktisk ikke særlig svær. Nej, det er den faktisk ikke. Det er det bare ikke særlig rar. Nej, det er faktisk ikke. Jeg tror, det er den, der kommer over. Drik mælk med salt. Og det er salt. Min. Den der mælk med salt. Det er så klart. Jeg fik det engang i Gustavs video. Som at være der i boksen. Jamen, skal der ikke være en straf, men hvis man ikke tørrer begge to? Jo, det synes jeg, men... Jeg synes, man skal have en skål med vand ud over. Det er rigtigt. Jeg har skiftesøj med, så det kunne godt lade sig gøre. Men jeg vil gerne være fri. Altså, hvis man ikke kan lave, måske for der er 4-3 udfordringer endnu. Men hvis jeg nu trækker de her to, og jeg ikke kan dem, så skal jeg have, fået... Det er meget, men det er fint. Så skal, det er fint, Så skal jeg simpelthen der er allerede vand i. Have fået en skål vand ud over. Hvis jeg ikke kan de her to. Okay, så straffen er, at vi skal have en skål vand over, så hvis man ikke vil lave nogen udfordringer. Det er sjovt. Ja, det du spiste det, inden jeg filmede, men han har lige spist salt. Og tørret halvdelen, det han ikke spiste ud på bordet. Det er saltvand nu. Nå, så er det mig! Så er jeg forhåbentlig snart væk. Åh, din ansigt. Sige det, det er pisse. Nå. Få en lusing. Det er meget fint. Det er Gustavs. Han slår hårdt. Jeg gider ikke flere lusinger. Det er første video, hvor jeg ikke har fået lusing. Og det har altid været mig, der har givet dig, men det har bare været... Ja, det har ikke. Snak omvendt i hel. Lusing eller omvendt? Eller have vand ud over sig? Jeg har jo allerede fået vand ud over mig, men den her gang er det koldere. Hvordan bliver det koldere? Fordi det skal være koldt vand. Hvordan bliver det koldere? Fordi de fryser, eller hvad? Nej, det er fordi, han har kun fået det på hovedet. For videoen... Det hele vejen. Nå ja. For videoen, jeg skal have en stor kold... Det gør vi i den her video, det gider jeg ikke. Ja, det gør vi til sidste video. Skal du så... Vil du engang have en lusing? Vil du hellere... Nej, jeg gider ikke. Så læg den bag to ned. Vil du hellere være drive våd? Ja. Jamen, der er ikke sagt det med tøj. Jo. Du gør det ikke nøgen i hvert fald. Jeg tager det med tøj på. Hvad skulle du ellers gøre? Så skifter jeg i hvert fald til noget andet tøj. Nej, du skal ikke skifte det tøj, når vi skal med den græs. Snak omvendt i resten af videoen. Og få en lusing! Og så er det Gustav, der slår. Jeg vil i hvert fald ikke snakke omvendt, så derfor så... Er det Gustav, der slår? Han vil ikke snakke omvendt, så. Skal du så snakke omvendt? Nej. Nej, det skal han ikke. Nå. Så er det Gustav, ikke Jeppe? Nej. Drik mælk med salt. Nej! Nej! Goddammit, jeg gider ikke drikke det der. Nej. Du skal lige huske at kigge, hvad det andet er. Få en lusing. Du skal lige lade være med at kigge, hvad det andet er. Og det er Jeppe, der slår. Ja. Det er hver gang! Hvad er det, du skal? Øj. Det er nærmest som om, at det er altid mig, der skal have den lusing. Ja. Så får han en lusing. Okay, lusing! Vi ses, når vi kommer over til bordet. Bare roligt, jeg gør det meget. Filmer du ikke? Jo, jeg gør. Jeg snakker ikke om mig. Hallo! Der er snart straf, hvis du gør det næste gang. Okay. Wow. Men nu er det faktisk slut, så jeg skal have en mega kold spænd ud. Nej. Nej, der er en mere. Den skal du tage. Det er at drikke mælk med salt. Ej, hvor er det spændende, hvad for en jeg skal have. Ej, drik mælk med salt. Det eller få to spænd vand ud over. Jamen, så bliver det ikke så meget, hvis det er det. Så bliver det kun... Jo, det bliver et helt glas. Så bliver det, altså en anden straf end... Så bliver det sådan her, hvis det er fint. Skulle du ikke det fint? Det her er fint. Jeg kan... Det her er fint, eller hvad? Ja, nej, det er fint. Hele glasset. Det skal ikke være et glas, det skal være en skål. Med mælk. Nå. Og salt. Nå, jeg troede, du sagde... Er det fint? Nej. Okay. Godt. Jeg finder lige. Jeg har salt i her. Ja, jeg skal lige. Jeg går lige og en skål. Du skal bare drikke det hele. En skål. Hvad? Du skal drikke hele mælk. Så kan jeg se. Ja.
Er det fint? Ja. Og så skal du bare... Omvendt. Nej, det er ikke fint. Okay. Du drikker bare ikke det hele. Han det nu? Ja, Gustav han heller... Skal du ikke lige se ham gøre det der? Jo. Drik det, Johan. Okay, det er den, jeg spytter ud i. Du skal drikke det hele. Åh, jeg snakker ikke om det. Drik det hele! Hvad er det for noget smag? Det er nede i bunden, det gode. Er du ikke færdig? Boy. Nej. Det var ikke en delikatesse eller hvad? Nej, det var ikke en delikatesse. Det kan jeg ikke anbefale. Vi kommer tilbage. Nå, Johan skal have vandet over sig. Så jeg tager lige noget andet tøj på os. Tusind tak, fordi I så med på den her video. Hvis I gerne vil se mere af det her, så husk at like videoen. Ja, tak for I vil være med. Det er jeg glad for, og vi ses bare i næste video. Hej hej!